hvor en skala fra 1 til 10 er lykkehjulet det, vi bedst kan lide. Og med os i aften har vi Egon. Han har været bogholder, nu laver han selv holder til bøgerne hjemme i sit værksted. Vi har Bjarne, han er glad for, at han vandt i går. Og så har vi Lone, hun fik for meget vand og sæbe som sygehjælper, så nu er hun lægesekretær lige. Og her så her og fru glad i låget. Det er Bengt og Maria. God aften, velkommen. Ej, ved du hvad? Herre fru knald i låget. Dag, Lone, ja. Herre fru knald i låget. Nej, nu ved jeg altså ikke. Nu går det lidt for stærkt, synes jeg. Velkommen, Lasse. Ja, tak. Og se, hvad det er. 1.500 kroner. Højeste beløb. En falit og dejlige beløb. Og vokaler til 200 kroner. Er vi friske? Ja. Så får vi en munter kategori. Er det ikke rigtigt? Så munter, som det nu kan blive, og finde frem til et sted. Skal vi lege af 13. gang af lykkens gang? Og du får 15 sekunder. Det er en guitar. Det er rigtigt. Spil nummer to. Vi skal have 5 konsonanter i vokal. Ja. Jeg vil gerne have et R som Rita. Ja. Et S som Solvang. Mm. T som Trine. Solvang, det er det sted, det er dit plejehjem. Ja, det er mit plejehjem. Og hvad du sagde efter? Og så et T som Trine. T som Trine, ja. Et N som Nils. Ja. Og et L som Lars. Og så et E. Det er forstået. Skal du bare se. Det ser sådan der ud. Det er et sted. 30.000 kroner på spil. Du kommer op på 36.417 kroner, hvis du er rigtig snedig. Et sted. Du får 15 sekunder. Skyd alt det, du vil. God tur. Bassin. Ja! Lige præcis. Lige præcis. En swimmingpool. Tillykke. Du kommer på ferie. Det var dejligt. Det var godt. Ja. Hold da. Ja. Var det dejligt, var? Det var skønt. Tillykke med det, Risa. Tak skal du have. Ja, det var det. Det var flot. Ja, tillykke med det. Tak skal du have. Ja, for sig. Det var godt. Og med det her skønne bassin, så tager vi en tur til Tom Bocks Hvide Strande, ikke? Og til lørdagsrunden. Kommer her. Produkter, der giver hverdagen et velduftende pift. Gosh Kosmetikserien er det nyeste i moderigtige farver, så frank gevindsfeltet, gæt ordgåden og vind for i alt 4.000 kroner. Og her i anden runde skal der gættes en person. Nej, vi er allerede kommet til anden runde. Det var da utroligt. Værsgo, Lene. 98.000 kroner, Lene, er du på, ikke? Og så lander du på 1.200. Et end som Nikolaj. Det er der ikke. Det er Bent. Er det slemt at hedde Bent? Nej. Nej, okay. Bare uden G. 1.000 kroner. Et R som i Richard? Ja. Du får 800 her. Et T som i Thomas? Ja. Så tror jeg, jeg vil købe et E som i Emil. Og et A som i Alfa. Det får du ikke. Du har 800 nu, hvor det er Ilse, der går for lidt for tredje gang denne udsendelse. Det er ikke rigtigt. 16. Et S som Søren. Eller var det kun to gange? Eller var det kun én gang, du er gået for lidt? Jeg kan ikke huske det. Nej, der skal du se, der er kosmetik til dig der, Lene. Tag du bare det op, mens du tænker over, hvilken konsonant du har. Til 600, ikke? Et D som Dorte. D som Dorte, det er der ikke. Og så står du med det der. Hvis du gætter overhånden, så er det hjemme. Og så er det Bent til 800. L som i Lars. Ja. 2400, Bent. Et 1.000 kroner. Et G som i Gert. Et J som Jonas. Køb en vokal, Lene. Jeg vil gerne købe et O. Som i Otto? Otto, ja. Okay. Et P som Poul. Ja. Så vil jeg gerne gætte. P-O. Poul Slytter. Ja. Der var den, ja. Så kom der et smil på Lene, ja. Ja. Jamen, han var da meget flink fyr, ikke? Jo da. Det var bare måden, han tænkte på dig, ikke? Det skulle vi ikke komme ind på, skal vi? 3.300. Ja.
Jeg vil gerne bede om et kamera for 26,95. Så er der 605 kroner. Der kan blive til børnebøger. Ja. Der er ikke rigtig råd til mere. Okay. Og det er... Jeg mente, det er ikke så slemt, Poul. det bliver jeg nok glad for at høre, Bengt. Mister Pister, det